Velkommen på Hurup Apotek. Mit navn er Nina Yde, og jeg er apoteker. Hurup Apotek har eksisteret i over 100 år, men vi har stadig fulgt med udviklingen. Og i dag har vi fået en robot, der gør, at vi har fået mere tid. Det betyder, at vi på Hurup Apotek kan tilbyde vores kunder meget mere end medicin. Hos os er vi i trygge hænder. Vi har et højt uddannet og meget motiveret personale, som består af farmaceuter og farmakonomer, som hele tiden holder sig ajour. Vi rådgiver om løsninger til hud- og hårpleje, og hvad der passer bedst til dig eller til dine børn, fra de er helt små. Også når det drejer sig om solbeskyttelse. Vi rådgiver om valg af håndkøbslægemidler, naturlægemidler, vitaminer og mineraltilskud. Vi tilbyder dig altid en grundig rådgivning om brugen af din medicin, og en særlig medicinsamtale til dig, der har fået konstateret en kronisk sygdom. Hurup Apotek er et sted, du kommer, når du er syg, eller vil gøre noget for dit udseende, din sundhed eller dit velvære. Vi ser frem til at se dig. Vi er her for dig.